Hej og velkommen til tv.ungdom. I dag der skal vi snakke om politik. Vi har været i byen, og så har vi interviewet nogle unge mennesker om deres meninger om politik. Og så skal vi have nogle ungdomspolitikere herinde i studiet, som vi skal snakke lidt med. Jeg skal op og bestemme Danmarks fremtid. Eller i hvert fald gøre en ind min indflydelse. Er du nervøs? Ja. Ved du, hvad du skal stemme? Ikke helt endnu. Jeg ved i hvert fald, det bliver rødt. Hvad er grunden til, at du ved, at det bliver rødt? Fordi jeg synes, at de rødes politik, det er for alle mennesker. Og for vores planet og for dyrevelfærd. Og de tager rigtig godt hånd om alle. Og fokuserer ikke så meget på, at det er den enkelte, der skal frem i livet. Og jeg føler, at vi har brug for at hjælpe hinanden i det her samfund. Interesserer du dig for politik? Ja, det gør jeg altså ikke sådan vanvittigt meget. Jeg er jo ikke medlem af foreningen noget, men jeg følger med, sådan, når der sker noget relevant i hvert fald. Og lige nu er det vel relevant? Ja, det er klart. Det er jo valg, så kan du blive mere relevant. Nærmest. Men du har stemt før? Ja, det har jeg. Så er det anden gang, du skal op og stemme nu? Ja. Ja, folketingsvalget, der er det anden gang. Jeg har også stemt ved kommunalvalg og EU-valg en gang. Var du i tvivl første gang, du skulle stemme? Ja, en lille smule. Altså, jeg vidste, at jeg skulle stemme inden for den bestemte sådan fløj. Men hvad det præcist var, det vidste jeg ikke sådan helt. Jeg var ikke så meget inde i politik på det tidspunkt, men jeg havde jo fået forklaret lidt. Hvad gjorde du så, da du kom ned i stemmeboksen? Havde du sat dig ind i det, eller satte du bare et kryds? Jeg havde bare valgt en politiker, som jeg synes så godt ud, men fra et bestemt parti, så, som jeg var sikker på, at jeg skulle stemme på, og så satte jeg bare krydset der. Mon frère. Hold din ryg imod mod. Mon frère. Mon frère. Hold dit ansigt, kommer flere. Hej, i dag skal vi snakke musik. Vi har rapgruppen Mellemfingermusik, som består af Steps og Benny Branco. De har også lige fået et album ud på markedet, som hedder Militant Mentalitet. Da Mellemfingermusik er nu ret anonyme, dreng, har vi ikke andre informationer om dem. Tro mig, kujonerne slapper i dag. Hvilken en bygning de rammer i dag. Hvilken et barn vil de dræbe for at sag. Sabe, fuck pengene, fuck jer. Interesserer du dig for politik? Ja, jeg synes, det er spændende. Altså, jeg synes også, det er vigtigt, at man engagerer sig i det, for det handler jo ligesom det samfund, man lever i. Så ja. Men du er førstegangs stemmer. Ja, det er jeg. Så det bliver spændende at skulle komme endelig få lov til at kunne sætte sit kryds på det, man ligesom synes er vigtigt. Nå, vi skal snakke om politik, fordi det er jo snart valg. Så Adrian, hvad er din holdning til politik? Jo, jeg går ind for Liberale Alliance og deres meninger om afgifter og skat og hvordan det skal være i Danmark. Hvad med dig, Mads? Jeg har ikke nogen holdning til politik. Hvorfor er det så, at du går ind for Liberale Alliance? Jo, jeg synes bare, at de hele taget de meninger og den plan, de er kommet ud med i orden, virker troværdig, og så synes jeg også, man skal have en mening i, hvordan Danmark skal være, allerede som ung. Hvad med dig, Mads? Hvorfor har du ikke nogen mening? Jeg synes, det er pisse kedeligt. Færdig. Vil det sige, at du slet ikke overhovedet på nogen måde har nogen mening om noget? Der er ikke nogen, du synes, som der er sådan helt hen i vejret, eller hvad? Nej. Overhovedet ikke? Nej. Hvad med dig? Hvad synes du? Jeg kører lidt meget mellem nogle forskellige nogen, fordi at jeg er lidt blandet med deres forskellige meninger om tingene. Så ja, jeg har heller ikke noget fast parti, som jeg holder med. Ja. Jeg har været rundt og interviewet en masse unge mennesker omkring politik, og der er enormt mange unge, der mener, at de lærer for lidt omkring politik i skolen. Det mener jeg udelukkende også langt hen ad vejen er rigtigt, at man tager de privilegier, vi har i form af Danmark, at vi kan gå ned og stemme. Altså, der er nogen i andre lande, som vil give deres høje arm bare for at kunne ytre sig og være den person, man egentlig er. Og her i Danmark har vi frihed til forskellighed, og vi har nogle privilegier, vi har fået i form af vores forfædre, der har kæmpet for det samfund, vi har i dag. Og vi lever et demokrati, hvor vi rent faktisk kan sige, hvad vi mener og tro på, hvad vi tænker. Så jeg synes, at langt hen ad vejen, at det er nogle privilegier, også unge mennesker tager for givet i dag. Fordi at det er bare nogle privilegier, vi altid har haft. Og sådan holder det, så nødvendigvis ikke altid.
Hvad hedder du, og hvad for en parti kommer du fra? Mit navn er Carl Valentin, og jeg kommer fra SF, hvor jeg stiller op til Folketinget her på Fyn. Ja. Hvordan kan det være, at du gik ind i politik? Det gjorde jeg for mange år siden, allerede som 14-årig. Og egentlig var min motivation på det tidspunkt, at jeg gerne ville have væltet Anders Fogh, der var statsminister der. Og det ville jeg gerne, fordi jeg synes ikke, han tog klimakampen alvorligt. Og jeg synes, det var ærgerligt, at han førte en politik, der resulterede i øget ulighed. Okay, det var noget af en proces, du kom i gang med der. Ja, det var det. Hvorfor synes du, at unge under 18 de skal interessere sig for politik, siden de nu ikke har stemmeret? Man kan jo sagtens forandre noget, selvom man ikke har stemmeret. Altså, mit syn på det er lidt, at demokrati er meget mere end et kryds hver fjerde år. Demokrati er også, at man blander sig i sin hverdag, på ens uddannelsesinstitution, på ens arbejdsplads. Og man kan jo sagtens være med til at forandre noget, selvom man ikke er fyldt 18. Men jeg synes faktisk også, at man burde stille valgretsalderen ned til 16 år. Ja. Går I ind for, at den kriminelle lavalder, den skal sænkes? Nej, det gør vi ikke. Jeg synes ikke, at børn skal i fængsel, og jeg synes i virkeligheden, at den burde ligge samme sted som valgretsalderen, som jeg så mener skal være 16 år. Jeg synes, det er meget retfærdigt, at når man kan blive straffet af den danske lov, så kan man også have indflydelse på den som demokratisk borger. Derfor synes jeg, at de to ting burde følge hinanden ad, sådan at man har en kriminel lavalder på 16 år og en valgretsalder på 16 år også. Hvorfor mener du, at valgretsalderen skal ligge på 16 år? Det gør jeg, fordi som jeg også sagde tidligere, så står der jo faktisk i folkeskoleloven, at man skal være klar, demokratisk borger, når man er færdig med folkeskolen. Og når man er færdig med folkeskolen, så er man gennemsnitlig 16,1 år. Så burde man faktisk være klar. Jeg synes, det er vigtigt, at de unge de får mulighed for at bidrage til demokratiet. Og vi kan jo faktisk også se, at der bliver flere og flere ældre. Det betyder reelt, at unge får mindre indflydelse på det danske demokrati. Og derfor så kan en 16-års valgret jo være med til at sikre, at unge har lidt mere indflydelse på, hvad der foregår. Hvad er din mærkesag til folketingsvalget? Det er, at jeg vil indføre gratis psykologhjælp til unge under 25, og det vil jeg gerne, fordi der er rigtig mange unge, desværre, der knækker sjælen, der får det svært, der bliver ramt af stress, angst eller depression, og ikke har råd til at få hjælp. Og jeg synes, det er for dårligt. Jeg synes ikke, det er okay, at brækker man benet, så får man hjælp, men knækker man psyken, så skal man selv betale. Derfor så kæmper jeg for gratis psykologhjælp til unge. Interesserer du dig for valg? Ja, det gør jeg. Jeg prøver at finde mig så godt, som jeg kan, selvom jeg ikke er gammel nok til at stemme endnu. Jeg synes faktisk, at det er sådan lidt mærkeligt det der med, at man godt må komme i fængsel som 15-årig, men så der er mange andre ting, man først må, når man bliver 18. Sådan. Det, for eksempel at stemme. For eksempel at stemme, ja. Og jeg synes også ofte, at der er nogle ting, hvor de sætter krav til, at vi skal være mere voksne og mere modne at tage ansvar, men der må vi stadigvæk heller ikke stemme, for eksempel. Jeg tror faktisk, at hvis man måske satte ned bare til 17, at allerede der ville man måske kunne, det ville kunne gøre nogle ting, tror jeg. Jeg tænker, i skolen så lærer man jo mange komplicerede ting, og politik, kan man så sige, er jo faktisk også meget kompliceret. Ja. Føler du har lært nok omkring politiske partier og sådan noget i skolen? Altså, jeg mener, jeg havde samfundsfag i to eller tre år, og jeg synes overhovedet ikke, at det var nok. Altså, jeg tror, vi havde et forløb på et par måneder, hvor vi fik lidt indblik i de forskellige partier og sådan noget, men jeg tror sagtens, at man kunne lære meget mere om politik i folkeskolerne. Hvis du kunne, ville du så gå op og stemme i dag? Det vil jeg. Hvad hedder du, og hvad for en parti kommer du fra? Mit navn er Anders Kirkeby, og jeg er fra Liberal Alliance, og er folketingskandidat her på Fyn, og bor til daglig i Odense. Hvorfor valgte du så at gå ind i politik? Og jeg startede rigtig tidligt med elevrådspolitik, og så gik jeg ind i noget ungdomsparti, da jeg blev lidt ældre. Og var så heldig at være med på Anders Foghs valgtur i 2007. Efter valget var jeg ikke helt enig med den politik, der blev ført, og ja, jeg indsatte i Liberal Alliance, hvor jeg så i dag gør alt, hvad jeg kan for at få et lidt mere liberalt samfund. Ja, men synes du så, at unge mennesker de lærer nok om politik i skolen? Ja, det synes jeg. Jeg kunne godt tænke mig måske, at der var lidt mere nogle samfundsfaglige fag. Måske noget mere tværfagligt. Men generelt set, ja. Og samtidig vil jeg også sige, at en opfordring til alle unge, det er at interessere sig lidt. Og jamen, om man har lyst til at være med i noget ungdomspolitik i Enhedslisten, Kristendemokraterne, Venstre eller Liberal Alliance, jamen så synes jeg, man skal overveje det. Det er sjovt. Der er nogle gode fester, når man bliver lidt ældre og kan være med til. Så ja, jeg tror ikke, man skal være bange for at gå ind i politik og
at være en del af det demokratiske system, vi har i Danmark. Ja, og nu når vi snakker noget om det med skole, så synes du, efter den nye skolereform er kommet, at unge klarer sig bedre i skolen? Man kan i hvert fald sige, at den Rambøll-undersøgelse, som er lavet, som også ligger på Undervisningsministeriets hjemmeside, der er ikke noget videnskabeligt belæg for, at kvaliteten egentlig er steget, at børnene er blevet bedre. Til gengæld så er der nogle tal fra DGI, som viser, at unge de i højere grad vælger deres fritidsaktiviteter efter skole fra. Og der synes vi i Liberal Alliance, at blandt andet tvungen lektiecafé, det ikke er den rigtige vej at gå. Vi kunne godt tænke os, at skolerne de fik mere selvstyre, at hver enkelt skole har forskellige udfordringer, og at de fik flere muligheder til selv at træffe nogle beslutninger derude, så at skolen ikke kommer til at være på bekostning af foreningslivet, som jeg mener er en rigtig, rigtig vigtig del i Danmark. Men går I så ind for, at den kriminelle lavalder skal sænkes? Det gør vi, men hele tanken med det, det er, at vi får en ungdomsdomstol. På nuværende tidspunkt, der, hvis man er 15 år, så er der ikke rigtig forskel på... selvfølgelig, det er ikke fordi 15-årige i dag ryger i fængsel, og det vil det heller ikke være for 12-årige eller 16-17-årige med vores politik. Det vi siger, det er, at der er nogle meget få episoder, hvor at 15, 16, 18-årige har brugt yngre til at lave noget kriminalitet for sig, fordi man ved, at de ikke kan blive straffet. Det vi går ind og vil signalere, det er, at jamen, det er forkert at lave kriminalitet. Det har konsekvenser. Samtidig med, at vi siger, at jamen, det er ikke fordi, du skal ryge spjældet. Det er ikke fordi, du skal ind og sidde med Jynke eller de hårde rockere. Det her det er noget, som vi skal se som en måde at forklare unge, at de har et ansvar for deres eget liv, men samtidig også at give dem mulighed for at komme ud af den glidebane, de muligvis er på vej ud i. Ja, synes I så, at stemmeretten den skal sænkes også, eller hvad? Det synes vi ikke, nej. Personligt så kunne jeg godt tænke mig, at man lavede nogle prøvevalg, som vi også har haft lidt i Danmark tidligere med kommunalvalg, for at se, om der er 16-årige, som har interesse for det. Men jeg kan sige, at vi har tidligere haft det blandt andet op i Østjylland, hvor at deltagelsen ikke var helt, som man havde håbet på. Men under alle omstændigheder, så kunne jeg godt tænke mig at se, at unge de kan få lov til det her. Man kan så sige, at jeg ser myndighedsalderen som rimelig vigtig i forhold til ens stemmeret. Og i samfundet lige nu, der snakker vi, nogle partier snakker om at forbyde unge at gå i solarie, før de er 18. Man må ikke få lov til at selv købe spiritus. Jeg tror, det er meget vigtigt at sige, at jamen, finanspolitik i forhold til, hvor mange penge vi skal give i ulandsbistand, det er nogle komplicerede sager, og så synes jeg egentlig ikke, at vi som samfund kan forvente, at alle 16-årige har sat sig ind i de ting. Men på kommunalt niveau, det som rammer, det som de kan mærke mere i deres hverdag, der synes jeg personligt, at det kunne være interessant at lave nogle prøvevalg og se om det kunne være en mulighed, ligesom at man er begyndt på i mange andre lande. Så hvis du skulle stemme i dag, så vidste du godt, hvad du ville stemme på? Ja, det er jeg ret sikker på. Ja. Er du så påvirket af din mor og far? Nej, det tror jeg ikke, fordi jeg ville stemme på noget andet end de vil, tror jeg. Føler du, at du har tillid til de politikere, der sidder i Folketinget? Og til den politiske debat nu under en valgkamp? Nej, både ja og nej, men altså, jeg har i hvert fald ikke tillid til, medierne, sådan, fordi jeg synes, de har det med at sætte fokus på, hver gang der er en politiker, der er klokket i det, eller noget med deres tasker, eller et eller andet dumt. Og det er jo ikke det, jeg vil høre om. Jeg vil høre om det, de vil for Danmark. Og ja, hvad hedder I? Jeg hedder Martin, jeg er fra Dansk Folkepartis Ungdom. Og jeg hedder Mathias, jeg er fra Radikal Venstres Ungdom. Hvorfor valgte I at gå ind i politik? Jamen, det gjorde jeg primært, fordi at jeg ligesom mange andre de ungdomspolitiske aktive mener, at der er behov for forbedringer. Og så valgte jeg så Dansk Folkepartis Ungdom, fordi det her, jeg føler, det er nemmest. Ja, jeg kunne bare ikke lade være med at gøre det. Jeg vil bare sige, at det har altid stået i stjernerne, at jeg i hvert fald gerne vil ind og være en del af det at udvikle samfundet. Og der er et rigtig godt sted at starte at gå ind i ungdomspolitik og få sådan nogle erfaringer og også lade sig selv bedre kende og kæmpe for sine sager. Hvorfor skal unge under 18 interessere sig for politik?
Det skal de, fordi det er næste generation. Og samfundet rykker sig hele tiden, og det er rigtig, rigtig vigtigt, at også de unge får den erfaring, der skal til for at deltage i debatten. Og, og jo før man starter, jo bredere et overblik får man, og jo bedre bliver man også til at deltage. Jamen det er præcis, altså som Mathias så siger, så er det den kommende generation. De skal også interessere sig, fordi at når de skal tage beslutninger også, hvad der rører dem, og hvad der rører generationen, der er under de 18 år, der er blandt folkeskolereform, som vi ser nu her. Så det er selvfølgelig en grund til, at man skal tage nogle stilling til, hvad man mener om tingene, og det skal man begynde allerede fra, før man er 18 år også. Ja, og så er det en helt fantastisk uddannelse i sig selv, det er jeg sikker på, at vi er fuldstændig enige om, at man får rigtig, rigtig mange opgaver med sig, og lærer rigtig, rigtig meget i processen også, og bliver dygtig til at tage for eksempel taler på sig, tale for forsamlinger, skrive læserbreve osv. Og det er jo også udviklende i sig selv for den enkelte, så det kan også godt anbefales på den måde at være med i ungdomspolitik. Ja. Synes I, at efter den nye skoleform, at der er kommet, at unge klarer sig bedre? Det er jo svært at sige, fordi den er så ny, som den er. Men jeg tror helt sikkert på, at de unge kommer til at klare sig meget, meget bedre med den nye skoleform. Det er en meget gammelkendt sandhed, at det er vigtigt at få lidt variation ind i hverdagen. Også når man skal lære. Det er at indlære noget over lang tid, altså 8 timer i træk. Det kan være svært, men det at få nogle pauser og få indlært på forskellige måder i løbet af dagen, jamen det tror jeg bare, der er et stort perspektiv i. Og derfor så vil jeg glæde mig til at se resultaterne. Jamen igen, som de så siger, den skal have tid til at virke, den her folkeskoleform. Og når man kigger på den nu, så vil vi altid være forskellige. Jeg tror, man siger, der er noget, der er godt ved den nu, og der er noget, der ikke er godt ved den nu. Vi skal selvfølgelig give noget tid til at blive implementeret, så den virker, så vi kan se, om den virker rigtigt efter formålet også. Derfor er det rart, at vi har lavet en aftale om ikke at pille ved den efter valget også. Den skal simpelthen have tid til at virke, og så tror jeg, det er bare, at den skal have tiden. Fordi der kan være nogle ting, som lige nu synes jeg, der er fuldstændig håbløs. Men der skal have tid, det kan være, at det virker om 5 eller 10 år. Men politik er en proces, og skoleområdet er et sted, der skal have ro for ligesom at bare at komme i gang med den her reform, der er blevet lavet. Går I ind for, at den kriminelle lavalder, den skal sænkes, eller at den skal stige? Du starte. Det vil jeg gerne. Vi mener, at den kriminelle lavalder skal sænkes. Og det er her, hvor vi virkelig bliver uenige. Ja. Vi mener simpelthen, at der skal selvfølgelig være noget konsekvent bag unge kriminelle. Også fordi vi ser, at de unge kriminelle mellem 12 og 17 år, 84% af de dømte kriminelle, de begår kriminalitet igen. Det er for højt, og det er simpelthen et tydeligt bevis på, at den her forebyggende effekt osv., den har simpelthen slået fejl. Der er nødt til at være noget konsekvent ved ungdomskriminelle. Og det handler ikke om, at de skal ind og sidde med hårdkogte kriminelle inde i et fængsel. Det handler selvfølgelig om, at de skal i en lukket afdeling for unge mennesker resocialiseres på en ordentlig måde, men der skal være en konsekvens af det, der bliver gjort. Og det må godt være hårdere, end den er i dag. De skal simpelthen ind og sige, det her fængsel, det er ikke noget, jeg vil, når jeg bliver ældre. Det tror jeg er den bedste forebyggelse. Ja, og vi arbejder så i Radikale Venstre og Radikale Ungdom med én myndighed. Mm. Og det vil sige, at man er voksen, når man er voksen, og ikke voksen, før man er voksen. Og der er forskel på at være myndig og ikke myndig, altså 18 år i Danmark. Og der må jeg bare sige, til voksne bruger man domstole, og til børn, der bruger man altså pædagoger. Og det står jeg gerne på mål for, og så er det klart, at der er nogle problemer. Men jeg synes ikke, som udgangspunkt, man skal tænke i straf som en sekretær i sig selv. Det er meget, meget bedre, hvis vi kan få forhindret, at folk kommer ind og brumme igen, også fremover. Okay. Det kan vi overhovedet blive enige om, at det er jo godt, hvis vi kunne, men det kan vi ikke. Det viser det nuværende system. Jo. Men det er jo ganske sikkert og vist, at fængsler og straf i sig selv absolut ikke skaber en bedre chance for at komme på fod igen for den, der har foretaget noget kriminelt. Der er meget, meget stor sandsynlighed for, at man kommer ind og brumme en gang til, når man en gang har været inde. Det kan man sige, det at starte med at smide folk i fængsel tidligere, det er altså ikke hensigtsmæssigt overhovedet. Jamen, det kan vi sige, det er også ganske ret, det er ikke noget, der muligvis virker, men det ved vi også, det ikke gør. 84% mellem 12 og 17 år, der begår kriminalitet igen, det er for højt. Der er nødt til at være noget konsekvens, for det kan knap nok blive højere nu. Så jeg tror på, at den rigtige vej at gå, det vil være at sænke den kriminelle lavalder og give de unge en konsekvens af det, de laver. Jeg har det sådan lidt, hvad man vil stemme og hvad andre vil stemme, det er sådan, altså, det er jo andres, op til andre, hvad de vil stemme, og det er op til en selv, hvad man selv vil stemme. Så i Danmark lægger vi jo meget vægt på tolerance, og jeg mener ikke, at tolerance er, at
man måske bliver sure eller ikke kan have lov til at stemme på dem, man vil, og synes godt om dem, man vil. Så jeg synes, man skal have lov til at stemme, og jeg bliver ikke sur over nogen stemmer på nogen, som jeg ikke kan lide. Altså, det skal man jo have lov til. Hej, og jeg har en ungdomspolitiker med ind i studiet. Hvad hedder du, og hvilket parti kommer du fra? Jeg hedder Hjalte, og jeg kommer fra Danmarks Socialdemokratiske Ungdom, som er ungdomspartiet til Socialdemokraterne. Okay. Hvorfor skal unge interessere sig for politik? Jamen, unge skal interessere sig for politik, fordi det handler om deres hverdag, lige så meget som det handler om ja, de måske lidt ældres hverdag. Unge mennesker altså, er jo på mange måder berørt af de planer, der bliver lagt for det danske samfund. Man kan sige, selvom at diverse vækstpakker og væksttal og sådan noget kan måske for mange kan virke lidt fjerne og lidt ligegyldige, så handler det jo grundlæggende om, hvilket samfund det er, vi ønsker fremadrettet. Og det er jo også unge mennesker, som ligesom skal leve i det samfund fremadrettet. Og det er også unge mennesker, der skal leve med de beslutninger, der bliver taget i de her år. Så jeg mener, at unge skal interessere sig for politik, fordi det er hammer vigtigt for vores fælles fremtid. Og særligt for os unges fremtid. Synes du, efter den nye skolereform er kommet, at unge klarer sig bedre? Altså, det er jo svært at se på allerede nu. Man kan sige, det er jo ikke engang gået et år med den nye folkeskolereform. Men jeg tror på, at man skal give det lidt tid, fordi jeg er overbevist om, at skoleeleverne kommer til at klare sig bedre på sigt. Fordi man ligesom prøver at tage hånd om nogle af de her grundlæggende problemstillinger, der er i folkeskolen. Men jeg tror, at man skal i hvert fald give det noget tid, og så se på, jamen, altså, hvordan ser det så ud. Fordi vi vil jo gerne lave den perfekte folkeskole, og vi vil gerne sørge for, at vores unge mennesker bliver så godt uddannet som overhovedet muligt. Og man kan sige, det får man jo ikke nødvendigvis ved at lave ændringer hvert år. Så jeg tror, man skal give det noget tid, så kan man jo se på, når vi kommer lidt længere frem, hvordan det så ser ud. Går du ind for, at den kriminelle lavalder skal sænke eller stige? Jeg synes, at den kriminelle lavalder ligger godt, hvor den ligger lige nu. Jeg tror ikke på, at det vil løse noget at sætte børn i fængsel. Og den måde, man har valgt at lave den kriminelle lavalder på nu, hvor den ligger på 15 år, prøver man jo så vidt muligt ligesom at sørge for, at de her unge mennesker mellem 15 og 18 år, de ikke kommer i de rigtige fængsler, de kommer ind i nogle ungdomsinstitutioner. Og man på den måde ligesom tager hånd om deres kriminalitet. Fordi man kan sige, hvis du allerede, de borgerlige har været ude at foreslå, at den kriminelle lavalder skal sænkes til 12 år, faktisk er det eneste, som de kan blive enige om, udover at de vil have Lars Løkke som statsminister, det er, at den kriminelle lavalder skal falde til 12 år. Så det vil sige, at de vil faktisk sørge for, at børn helt ned til 12 år får pletter på straffeattesten, der kan have indflydelse på resten af deres liv, på deres skolegang, på deres muligheder for at få jobs. Og det tror jeg ikke er nogen særlig god gave, man kan give til en 12-årig. Så jeg synes, at den kriminelle lavalder ligger godt, hvor den ligger nu. Man kan også sige, at faktisk så er kriminaliteten blandt unge er jo faktisk faldende i de her år. Og altså, den falder jo, fordi man laver forebyggende indsatser, fordi man går tidligt ind. Og man skal jo ikke lade en 12-årig vente til, at han eller hun har begået et mord. Det er jo også meget få 12-årige, der går ud og begår et mord. Man skal jo gribe ind før, fordi de starter jo ikke med at begå et mord. Så altså, jeg tror på tidlig forebyggelse kan løse rigtig, rigtig mange problemer. Også kan løse de fleste, så jeg tror bestemt ikke, at man behøver at sende en kriminelle lavalder. Men hvem tror du vinder valget? Jamen altså, vi gør vores bedste for, at vi også efter den 18. juni har en socialdemokratisk regering. Og det ser jo godt ud i meningsmålingerne. Det er jo svært at spå, og det er jeg sgu heller ikke i stand til. Men vi gør i hvert fald vores bedste for, at statsministeren også hedder Helle Thorning-Spidder om en måneds tid. Goddag og velkommen til TV.ungdom. I dag der har vi endnu et interview. Goddag. Hvad hedder du, og hvad laver du? Jeg hedder Lars, og jeg er landmand. Okay. Hvad mener du om unge i dag? Unge mennesker er
jeg har mange meninger omkring unge mennesker. Jeg synes, at der er gode meninger, og der er dårlige meninger. Og jeg synes, de gode meninger de fylder mest, fordi at de giver mest mening. Og de dårlige meninger, det siger mig ikke ret meget. Og det er noget, at man helst skal underlægge. Fordi at når du underlægger det, så tænker du ikke så meget over det, og det er nemlig meget negativt. Så jeg synes bedst om det gode. Okay. Hvad mener du om unges brug af de sociale medier? Jo. Er det se og høre eller sådan noget? Er det Facebook, Twitter og sådan noget? Ja. Jo. Ja. Ja, det skal bare springe videre. Ved du så, hvad Twitter er? Nej. Ask? Engelsk, andet... Ja. Hvad mener du om unges brug af alkohol? Der vil jeg godt have en mening der. Mest holder jeg det for mig selv, men altså, der vil jeg nok sige, at unge mennesker, de har nok lidt svært ved at forstå, hvad det vil sige, og nye noget af de får foræret. Det er mange gange sådan, at når det er, jeg kan da huske fra min egen barndom, at når vi fik noget, så var det aldrig alkohol, og det var helt, det var langt op i årene, at før vi så endelig fik lov til at snuse sådan en øl. Men ellers så var det sådan, efter sådan en dags hårdt arbejde, så fik vi en sodavand, og vi var lykkelige, og vi var rigtig lykkelige. Og det er sådan noget, vi skal ind på, fordi at den der med, at det bare er helt naturligt, at man kan få en øl, det er ikke i orden, og de kan jo ikke styre det jo. Det har jeg set masser af eksempler på. Jeg ved, at ude med mit lille landbrug, vi havde inde på et tidspunkt, der havde en traktor. Eller det var min traktor. Og så skulle personen køre, og jeg vidste ikke, at personen havde drukket. Og det havde han. Og det gik jo helt galt. Han fik jo fat i havnen, altså kom kørende op ad siden, og fik fat i selve hegnet. Havnen ravet ind i hegnet, og ravet det hele ned. Det er der noget svineri, at man ikke kan styre sådan noget der. Og man skal slet ikke sætte sig op på en traktor, når det er, man har drukket. Det er min mening. Super. Hvornår begyndte du sådan cirka at drikke så? Jamen kære ven, jeg har lige fortalt, at jeg drikker ikke. Du kan nyde noget, men jeg drikker ikke. Der er forskel på at nyde og drikke. Og drikke det og hælde i sig, det er at åbne munden og så bare hælde i sig. Det gør jeg ikke. Jeg nyder det. Ikke? Og det gjorde jeg som 20-årig. Ja, mange unge de taler slang, som for eksempel bøsse og lol og så videre. Hvad mener du om det? Ja, jeg kan da huske hjemme jeg kan i hvert fald huske det, hvor jeg opvokset, der var i hvert fald en lol-slang-fidus-mand, som var bøsse. Og det har nok ikke været særlig sjovt for ham at få at vide, at han var bøsse. Det var der rigtig mange, der fortalte ham. Hvad mener du om det? Ja, jeg synes, det er sådan, den måde, de bevæger sig på, det er sådan lidt pudsigt. Det minder meget om en duk, synes jeg. Ikke at jeg kender til dukker, altså, men sådan er det jo. Er der noget galt med ham? Hvad er det her for noget? Hvad gør man, hvis man bliver mobbet? Hvis man bliver mobbet? Ja. Altså, hvad mener du med mobbet? Drillet. Drillet? Ja, det skal man jo sådan set ikke gøre jo. Hvis man bliver drillet, så er det jo så nok meningen, at i hvert fald den største, hvad hedder sådan noget, autoritativt... Blev du mobbet? Nej. Nej. Hvorfor tror du det? Okay. Det var da noget mærkeligt noget spil. Det var et underligt spørgsmål. Ja. Hvorfor tror du, jeg bliver... Har du råd til unge i dag? Jeg har ikke råd til unge i dag, og det er derfor har jeg heller ikke nogen ansat. Ja. Det var så det for TV.dk Ungdom. Men jeg kan da godt fortælle dig en ting, at det der med at stadigvæk synes, at man skal have ro til unge mennesker, det kan man bare ikke. Det er simpelthen, og de skal fylde sig med sprut, og jeg ved ikke, hvad der er. Og så er der noget der her, og der er så mange ting, de hele tiden skal... De kan aldrig få nok. De kan simpelthen aldrig få nok. Og jeg synes simpelthen, at det er simpelthen for mig, altså. Tak skal du have. Ja, ja. Men altså, jeg synes bare, at... Jeg mangler lige at svare på et spørgsmål. Det er du. Ja. Så kan man så sætte her igen. Det var så det for TV.dk Ungdom. Se med igen om 14 dage, hvor vi snakker om festival og alkohol.